Hjertelig velkommen til den her video. Vi skal i dag lave noget meget specielt. Vi skal ind og lave stand-up comedy. Ja. Vi skal finde ud af, hvem der egentlig talt er sjovest af os to. Ja. Mange siger vi er sjove, men kan vi gøre det på den store scene? Det er jo noget helt andet jo. Fuldstændig. Folk griner af os igennem en skærm. Noget vi har semi-planlagt, meget af det også impro. Men nu skal vi forberede noget. Nu skal vi forberede noget, og nu skal vi faktisk force nogle grin ud af folk. Ja, og kigge dem i øjenhøjde. Vi skal ind på Christiania Comedy Club, hvor vi skal mødes med 2 danske, unge, talentfulde komikere. David Minerva og Ray. Og de skal lære os nogle komiske termer, og hvordan man får folk til at grine, når man står på en scene. Det bliver sjovt. Det bliver svært. Det bliver f***ing svært. Det bliver nervepirrende. Ja. Men jeg glæder mig. Jeg glæder mig også, men jeg er også sommerfuld i maven. Husk at like og subscribe den her video. Eller hvad er det, vi siger? Like og private? Like og bribe. Like og private. Og skriv ned i kommentaren, hvem du tror, der er bedst til at performe stand-up. Hvem tror du egentlig helt ærligt? Dig. Tror du det? Ja. Jeg tror, det er dig. Og nu er det ikke, fordi vi skal sige på hinanden, men det tror jeg faktisk. Men lad os nu bare komme i gang med videoen. Let's go! Hallo! Goddag, drenge! Det står som om, vi skal i gladiatorkamp eller sådan noget. Hej, folkens. Kom herover. Hej, hej. Hej, Hej. William. Hej, William. David. Godt at møde. Hvad kan du møde, ja? Det er slet ikke sikkert, det her. To sjove drenge. Ja, lige måde. Nej. Og hvad skal vi så lave i dag? Det er David Minerva. I kender ham fra sketches på Instagram, sketches fra TikTok, sketches på YouTube. Han har lige været ude af one-man-show. Han skal være coach i dag for en af jer to. Dygtig coach. Han er jo nok lidt mere high energy. Har du lyst til at sige mere om dig selv? Nej, jeg er stand-up-komiker. Ja, det 23 år gammel. skal vi ikke blive nævnt. Det er Ray. Han er også stand-up-komiker. Lidt nyere end mig. Lidt mere... Dygtigere. Prøver stadig lidt at finde sig selv. Skal også være coach i dag for en af de to. Han er lidt mere lav energi. Vi glæder os rigtig meget til at se, om de er sjove. Jamen, vi skal have fundet ud af, hvem der skal have hvem jo. Altså, hvad tænker vi? Er det første at anvælge, eller er det bare, hvem man bedst kan lide? Ray, hvem kan du bedst lide af mig og William? Jeg synes, William klart er sjovest. Okay. Ja, men Det er også okay. ja, men du synes også, jeg er sjovest, ikke? Jeg kan godt tage dig. Ja. Fair nok, så holdet er delt op. William og Ray er på hold sammen, og David og jeg, vi er på hold sammen. Nå, men fedt. Holdet er delt op. Lad os komme i gang med noget comedy coaching. I dagens video skal vi igennem 4 trin. William og jeg bliver delt op og får hver vores coach. Jeg har fået David Minerva, og William har fået Ray. Derefter sidder vi alle 4 og jammer om, hvad der er sjovt og hvad der ikke er. Og derefter sparer vi individuelt med vores coaches. Til sidst har vi hver 5 dage til at øve os i, inden den store dag, hvor vi skal optræde for allerførste gang. De her videoer koster utrolig mange penge at lave, så husk lige at smide et like. Har I forberedt jer på nogen som helst måde? Overhovedet ikke, vi er travle jo. Det er vi ikke. Eller... Det er allerede jeg fejler i det vigtigste som komiker, er, men jeg står op i dag klokken 1, og så tog jeg herover. Og du kom for sent. Og jeg kom for sent sådan af. Okay. Man kan jo gøre lidt forskellige ting. Man kan både fortælle historier, føler jeg. Man kan køre one-liners, som er sådan nogle korte jokes. Eller man kan lave mere sådan momentale budskab. En god måde godt være sådan, hvem er jeres yndlingskomikere, så vi måske kunne I plagiere det en lille smule. Jeg er rigtig glad for Mikkel Yndal. Helt sikkert. Meget fysisk. Jeg kan godt lide hans sådan, bevægelse på scenen og sådan noget. Lidt en handicap. Jamen, det synes jeg er fedt. Nice. Hvad kan du godt lide? Jeg er mere til Anders Madsen. Du er sofistikeret. Ja. Jeg er nok mere hen imod Anders Madsen end Mikkel Yndal. Og hvad med dig? Jeg skulle også mest til Anders Madsen. Jeg synes også, i starten af den kan det være nemmere at fortælle en historie, så ved hvad man skal holde sig til. Nu går det ikke ud af en tangent eller noget. Og ens første joke handler også tit om ens udseende. Så du kunne for eksempel sige, At jeg har udseendet at du er grim. Ja. det synes jeg faktisk er fedt. Man kunne snakke om Hej, jeg er grim. Vi har jo også begge to meget sådan udseendet og skæg. Det kunne man godt sådan Ja, det er rigtigt. prøve at... Det kan man sagtens joke med. Altså, har I nogen ting, I gerne vil snakke om? Har I nogle historier, I tænker på? Hvem var det, der sagde noget? Det var mig. Det vil jeg rigtig gerne snakke om. Fordi jeg havde for første gang, og jeg synes, det er blevet hypet op til noget, det er overhovedet ikke. Ja. Eller det var fint nok, ikke? Det er jo en præmis, at du har oplevet... Nej, jeg har ikke oplevet. Altså, det var ikke mig, der fik den. Det var hende, der fik den. Du har... Skal du være sikker. Hvilken følelse vil du ind i den her joke med? Nok mest, at jeg blev sådan skuffet. Det er smart at connecte til en historie eller en tanke, et tankespind. Hvad er det sidste, du grinede af? Jons YouTube-video. Du stjæle. Hans video.
sjove. De er virkelig sjove. Ja, det er virkelig sjovt. Man skraldgriner af det. Hvad med noget, der skete i virkeligheden? Hvis du var ude en aften, og der skete 4 vanvittige ting over 10 timer, så er det lidt sjovere, hvis det sker efter hinanden. Ja, det er. Ja, jeg må gerne snyde i tid. Og hvis det nu var sådan, så glæder på en agurk, men det er sjovere, hvis du glæder på en tomat. Ja. Ja. Ja, jeg forstår det. Bare gør det. Jeg kan godt lide at gøre tingene ekstreme. Jeg tror gerne, at jeg vil gøre jokesene meget ekstreme, hvor det bare bliver kørt længere og længere op. Jeg tror også meget handler også om den karakter, man er på scenen, hvor man er sådan lidt en overdrevet eller underspillet version af sig selv. Yes, så er det blevet tid til, at vi nu skal dele de 2 hold op, og så skal vi egentlig finde ud af, hvad vores stand-up set skal handle om. Så mig og Ray, vi går sammen, og Dennis og David, D&D, går sammen. Hvordan er din følelse? Jeg har en god følelse lige nu. Eller sådan, nu ved jeg bare ikke, hvad jeg skal sige. Altså gør man det sådan, at det er et manus, ligesom så jeg skal huske hvert et ord? Det er hvordan du arbejder. Jeg arbejder med stikord. Altså, hvordan arbejder du bedst? Jeg arbejder bedst med impro. Slet ikke forberedt. Hvordan, da du gik i skole og skulle præsentere, var du sådan en med stikord, eller var du sådan en, der skulle have et manuskript? Stikord. Cool, så arbejder vi med stikord. Fedt. Er du stadig mest på ting? Nej, ikke efter jeg prøvede det, men jeg kan gerne snakke om det. Okay, fedt. Det ved jeg ikke. Okay, vi kan starte med på at spole tilbage i historien. Var det dig eller hende, der foreslog det? Det var faktisk hende. Det var hende. Og det tænker jeg, når man bliver enige om, at man skal have en gæst, så føler jeg, at det altid er fyren, der er sådan, det vil jeg så gerne prøve. Ja, præcis. Så gerne prøve det på min. Jeg har sådan en ven, der elsker det. Ja. Det kan du godt bruge. At du har en ven, der har talt det meget op. Jamen det har jeg. Ja, okay. Jeg har faktisk en ven, Jakob, som I kender derude, også nogle af jer måske. Han vil virkelig gerne prøve det, men han har aldrig prøvet det. Så mange af vores samtaler de sidste par måneder har bestået i at snakke om det. Fordi ingen af os har prøvet det. Det er fedt. Ja, og man kunne lege lidt med Det synes jeg godt, du kan. Du kan godt prøve at fortælle en af jeres samtaler. Det er lidt ligesom, I har en ny om der skal poppes igen. Hvordan tror du det er? Ja. Jeg tror, det er. Og vi gør det meget sådan, det er også fucked up at sige guddommeligt, men vi gør det meget sådan, vi sætter det op på en pedestal. Det ikke er, kan jeg så sige nu. Der er en åbner. Det kan være en meget. Det skulle gerne være. Du skulle gerne have en joke inden for de første 6 sætninger måske. Det kunne være noget med min højde måske. Ja. Er du høj, eller hvad? Ja. Eller også skal du køre sådan en maskingeværagtigt, sådan hvor du siger den ene, så siger du den anden, så siger du den anden. Og det kommer af på din stil. Ja, det kan jeg meget godt lide. At man kører sådan en maskingevær på den. Ja, det bestemmer du så selv, ikke? Ja, det vil jeg gerne høre. Så kunne man starte enten blødt, og så gå hårdt, eller starte hårdt og gå ned, og så op. Sådan lidt ligesom musik, du ved. Cool. Det er faktisk en rigtig, rigtig god åbner. Jeg er faktisk meget overrasket. Der er sådan noget med, at man skal hjælpe. Nogle gange skal man hjælpe med at tage ting fra høje steder. Det er sjovt. Er det ikke meget sjovt? William, kom lige. Jeg kan ikke nå den her. Det kunne også være sjovt sådan at blive sur over, at man skal hjælpe nogen, fordi man er høj. Nå, okay. Skal du også hjælpe mig med at... Kan du vaske gulvet? Du er lav, eller? Et eller andet. Kan du også hjælpe mig med at spille orker, eller et eller andet? Du er grim. Ja. Toiletterne synes jeg nærmest, du... Det kunne man koble sammen med lort, ikke? Jo, det er rigtigt. Du er vant til lort. Du hiver lige noget rengøringsting frem og begynder at vaske hende. Men skal mine 5 minutter bare handle om Det behøves de ikke. Jeg kunne måske også prøve at spørge, om der er nogen, der har erfaring med Ja, sagtens. Har du prøvet Nej, jeg har faktisk ikke prøvet det. Og så kan jeg måske snakke om, at jeg har troet, jeg var oppe i hovedet, når jeg står i bad, at jeg var en bedre bokser, end jeg egentlig er. Fordi nogle gange står jeg sådan her i badet. Shadowbox. Ja, okay, det griner. Det kan du sagtens bruge. Alle mænd har den der med, sådan, de sådan prøver at sætte sig i en position, sådan, hvis det her sker. Det er meget sådan mandigt at øve sig, forberede sig på en slåskamp, som måske aldrig kommer til at ske. 100. Er nogen af jer, der har prøvet at sex før? Nej, var det ikke svært? Ja, var det ikke svært? Du har prøvet det i hvert fald et par gange. Det er sjovt. Ja, det er rigtigt nok. Det er meget sjovt. Du er sikkert vente på et grin i den første, synes jeg. Og så synes jeg, du kan fortælle en historie. Det synes jeg enten skal være en... Kan man kalde sådan noget andet? Numsehuls. Jeg har haft numseleje for første gang. Men det er også fordi, jeg tror, at der er en kobling mellem at få slag og så med i numsen. Det er smerte og glæde for den anden. Præcis. Ja, det er meget sjovt. Det var sgu da sindssygt, det der. Ja, det var herligt. Det var herligt. Det var fedt, faktisk. Vi har været inde og fået nogle fifs hos Ray og David. Og nu er vi klar til, at næste gang I ser os, så er det op på scenen med en mikrofon i hånden. Og så skal vi sgu være komikere, Dennis. Det bliver helt nøjeren. Det bliver rigtig godt. Det gør det. Er du glad for, at du fik Ray egentlig? Ja, jeg føler, vi har en god kemi. Ja, jeg føler ikke, han føler ikke så meget med Han kan ikke lide dig? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Jeg er glad for, at jeg har fået David. Vi ses op på scenen. Så er vi kommet om backstage til vores lille stand-up gig. Der sker jo det, at jeg ikke har forberedt noget overhovedet. Ja. Så det kommer til at være fuldstændig på gefylen. Jeg har lige prøvet at øve det, jeg har skrevet ned. Fuldstændig outrageous dårligt. Så jeg tror bare, jeg går op og freestyler i 5 minutter. Og det bliver nøjeren. Det bliver nøjeren at være vidne til, men det bliver også nøjeren for mig at stå deroppe. Jeg har øvet lidt, men ikke særlig meget. Men vi kan lige klippe til, at vi øvede hjemme hos mig, fordi det gik rigtig godt. Nej. Det er sygt nok, du ikke har forberedt dig lidt. Altså, jeg var oppe på biblioteket og skrev lidt, og så har jeg skrevet lidt stikord, men
Altså, Jeg tror, min værste fjende, ikke, og min bedste ven, det er, at jeg selv synes, jeg er grineren. Og den har du også jo. Ja, præcis. Og det er det, men problemet er, vi er jo ikke gode til at snakke med jokes. Vi er gode til at lave skits og parodier og spille andet, end hvad vi selv er. Vi er ikke gode til at lave det her. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg tror simpelthen ikke, det bliver sjovt. Jeg har siddet for 3 timer siden, så begyndte jeg at starte på at skrive det. Skal jeg prøve mig? Ja, så rejs dig op, og så får du lige en mikrofon. Og nu kommer William Bry! Ej. Ja, goddag. Mit navn er William Bry, og jeg er kommet her for at lave noget stand-ups jokes med jer, som er her til stede. Og jeg er en fin fyr, jeg er nem at snakke med, og jeg er glad for at måtte være her. Tak. Så har jeg ikke skrevet med. Er det rigtigt? Siger da, jeg er cook. Ja, jeg skal ikke noget at drikke inden. Det skal du heller ikke, vel? Jo. Skal du det? Ja, yeah, bro. Er du sunshine, mand? Mener du det? Ja. Yeah. Det tør jeg ikke. What the f***, jo. Det tør det vil jeg ikke tro om. Mener du det? Ja, så. Ja, måske sådan en seksuel. Den næste komiker på scenen er Dennis. Det er et meget normalt rum, ikke? Men jeg føler, når man kommer hjem hos folk, så har man det med at komplementere ting, som er rimelig normalt, ikke? Ej, en flot sofa, du har, Thijs. Ja, det er så ikke en sofa, Dennis. Det er min kone, som har haft natarbejde. Ringer Jakob nu til dig? Ja, du kan bare komme. Hæver han? Nej, men det skal du altså ikke gøre igen, det der. Det lyder som min bror lige nu. Han plejer altid at sige, når jeg gør det, at man ikke skal gøre det. Man er ikke hjemløs. Hvad så, Jakob? Hallo, der har Johan, du er i et kurdisk hjem, og man har bryg. Siger jeg med havenæs over lige. Wow, så var vi lige tilbage igen der. Ja. Vi skal på her lige om lidt. Jeg kommer på som den 3. ud af 6 komikere. Jeg kommer på som næst sidst, skal jeg ikke det? Jo, næst sidst, ja. Jeg sygt nok af mig til at lukke ballet, ikke? Jo, men så er de også høje forventninger. Ja, goddag. Så det bliver for det bliver tungt, det skal bare altså, uden pisse, ikke? Så hvis den her video, den ikke får... Hvis den ikke får over 100.000 visninger, så stopper jeg i hvert fald med at lave YouTube. Ja, og hvis ikke den får over 2.000 visninger, så stopper jeg også. 2.000? Ja, jeg har ikke særlig høj grav i forhold til sådan noget med YouTube. Det går ikke så godt for mig. Men ja, husk at smide et like, husk at subscribe. Jeg mindes ikke at have set en video på lignende måde, i forhold til stand-up i hvert fald, og prøve det af på dansk YouTube. Hvad går bedst? Om man forbereder sig med at lave stand-up, eller man bare improviserer det? Ja. Det finder vi ud af. Ja. Er man nervøs? Hvad fanden laver du, David? Hvad er 1,65? Og det er jo lidt nøjere, når man er optrådt for første gang. Jeg har selv optrådt i 6 år, det er derfor, jeg er så god. Så det jeg prøver at sige, at når jeg sætter ham på, vil I ikke bare gøre mig den tjeneste og give en masse larm, give en masse kærlighed, så bliver han det bedre, og så får vi det bedre i aften. Vil I gøre det for mig? Fantastisk. Mine damer og herrer, begynd at klappe, begynd at huj og hej. Her kommer Dennis 14, mine damer og herrer! Ja, det er som sagt første gang, jeg står på en scene, så jeg var nervøs, altså det må jeg indrømme. Så hvis jeg laver nogle, altså hvis de her 5-7 minutter ikke bliver særlig sjove, så er det udelukkende, fordi jeg er nervøs. Jeg er meget sjov normalt. Og hvis jeg laver nogle mærkelige bevægelser, så er det også derfor, hvis jeg begynder at hejle, så er det ikke fordi jeg er nazist. Så, jeg er også nervøs, fordi min mor er. Er der nogen af jer, der har set Baby Reindeer? Ja. Og det er ikke fordi min mor er overvægtig, at jeg siger det, men det er fordi det er hun overhovedet ikke. Men til jer, der ikke har set den, så handler det om en stand-up-komiker, som jagter sin drøm om at leve af at være sjov. Og så sidder der så en overvægtig dame iblandt publikum og griner og klapper på de mest akavede tidspunkter. Og de tematikker, jeg kommer til at snakke om i dag, de er i sig selv virkelig akavede. Jeg kommer til at snakke om, at jeg rører ved lort en gang imellem. Og at jeg lige har prøvet analsex. Og at jeg lige har fået konstateret klamydia. Så hvis min mor hun rejser sig op og I helt stille, og hun begynder at klappe og grine, så vil det være virkelig f***ed op faktisk. Ej, min mor hun er en dejlig person, hun støtter mig i alt, og jeg er glad for, hun er. Tak mor, jeg kan ikke vise. Ja, hej mor. Ja, men min mor hun er også sådan en type, hun siger bare, hvad der passer hende, og jeg har en tendens til at tisse i sengen, når jeg har været... Jeg har drukket, det er derfor. Så hvad hedder det? Og det var faktisk Magnus Milans skyld, fordi i filmen Druk, der pisser han i sengen, efter han har været på druktur med sine venner. Og efter den... Jeg ved ikke lige hvorfor, man må sætte sig et eller andet psykologisk ind i mig, men jeg har også begyndt på det. Og min mor, hun helt dybsøst, hun vader ind på mit værelse og spørger mig lørdag formiddag hver gang, om jeg har pisset i sengen. Og det i sig selv er f***ing nederen, men det bliver bare mere nederen, hvis jeg har været så heldig at score en dame. Men så er det bare
fedt, at 80% af de damer, jeg laver, de kommer fra Amager, så deres næser, de er helt tilstoppet på grund af alt det kokain, de tager. Så de aner slet ikke, at... så plejer jeg at sige til min mor, at det er en vandseng. Kan du ikke huske, du har givet mig en vandseng? Så hende der amerikanerdame, ikke? Hun ligger bare og ruller sig. Ej, hvor det dejligt med en vandseng, Dennis. Ej, jeg vidste, jeg skulle have taget hjem med dig. Ja, så synes jeg også, at folk har en tendens til at sige ting, de ikke sådan rigtig mener. Jeg blev slået i hovedet for ikke så lang tid siden. Og det var fedt at prøve. Det var fedt at krydse af. Bare prøve det. Og efter personen så har slået mig i hovedet, så vender han sig om og kigger på mig og siger, pas på dig selv, bror. Og så tænker jeg bare, så står jeg bare tilbage, du ved, jeg ligger bare helt forslået og tænker, altså, vil du mig det godt, eller foregår det? Du lige slået mig i hovedet, og nu skal jeg passe på mig selv, og du anser mig som din bror. Det var meget skørt. Er der nogen, der har prøvet før? Ja? Kan du vise det ansigtsudtryk, du havde, da du prøvede det? Det er ikke fordi, det skal handle om dig. Men jeg prøvede det, og det gjorde virkelig ondt på hende, men også på mig psykologisk. Jeg har en kammerat, der hedder Jakob, og de sidste rigtig mange dage og måneder og år har vi snakket om, hvordan det måtte være at stikke sin penis ind i en anden kvindes anus. Og Jakob, du er et sted, jeg vil ikke udlevere dig, men han har en gul trøje på. Og ja, vi har snakket rigtig meget om det der med men det var sgu lidt lort, og hvis... Ja. Det var sjovt, okay, sygt nok, ja, fedt. Ja, hvor griner den, mand. Det var meget spontant, det der med, det kom på tale. Det var det faktisk, vi havde varmet hinanden op, og hun så lidt panisk ud. Og når jeg tænker nærmere over det, så var det også lidt op, at jeg løb efter hende i H.C. Ørstedsparken kl. 3 om natten. Men udover så har jeg faktisk noget med lort at gøre. Jeg gør rent på toiletter, og nogen har måske set mig før, og det er på Nørreport Station, I har set mig 100%. Jeg gør rent på toiletter, og det er vildt, hvor meget lort det fylder mit liv. Nej, men jobbet, det er sgu blevet fucking kedeligt og trivielt, det der med at se folks lorte. Så jeg er begyndt at peppe min arbejdsdag lidt op, så jeg har fundet på en leg, der hedder, hvad har folk spist lejen? Det går bare hen og bliver akavet, når jeg konfronterer folk med, hvad de har spist tidligere på dagen. Der var rigtig lang kø på Nørreports toiletter en dag i, jeg tror det var i juni måned. Og så står jeg og småflytter med en dame. Jeg snakker til hende, og hun hører en eller anden lortepodcast. Men hun smiler i hvert fald til mig. Hun går så ind og gør sine ting, og så kommer hun ud, og jeg skal ind og gøre rent efter, hun har været ude og gøre sine ting. Og jeg tænker, fedt, toilettet er stoppet igen, fordi så skal jeg ind og nærstudere hendes lort. Og jeg går så ind og gør mine ting. Må jeg tage den her af? Ja. Og jeg går så ind og gør mine ting, og forestiller jer, at kummen er her, og så går jeg så ned på hook. Men jeg kan slet ikke placere, hvad det er, hun har spist, vel? Så jeg smager lidt på det. Nej, det gør jeg ikke, det ville være klamt, ikke? Men jeg rører ved det. Og så stikker jeg så fingeren ned, og så tager jeg det op, men jeg kan stadig ikke... jeg er en erfaren, sådan, hvad har folk spist, mand, ikke? Og jeg lugter til det, jeg kan bare ikke sådan erfare, hvad fanden det er, hvad fanden det er for noget lort, ikke? Altså... Og så kigger jeg så over højre skulder, og så kan jeg så se, at hun står tilbage sådan helt forarvet over, at jeg er i gang med at røre ved hendes lort. Hvor hun så også bagefter siger, at det ikke er hendes lort. Og så går jeg så hen til hende, kravler hende til hende, hun står herovre. Så kravler jeg så hen til hende, ikke? Og jeg tager selvfølgelig lorten med. Så kravler jeg hen til hende, og så kigger jeg op på hende og siger til hende, at vi hurtigt kan finde ud af, om det er hendes lort, hvis hun gider at trække bukserne ned. Og det gad hun så ikke. Og jeg arbejder faktisk heller ikke på toiletterne mere, fordi det gad jeg ikke. Ja, det var faktisk det, jeg havde. Gør det? Er du sindssygt, du er sej? Ej, tak, man. Så var det godt. Så er vi klar. Lige om lidt, så skal jeg derind og lave stand-up show. Nu må vi se, hvordan det går. Jeg tager den lidt på gefylen. 5 minutter. Jeg har fundet på det meste af det herude backstage, som jeg nok kan se. Mig og David har fornøjelsen af at coache 2 YouTubere. Dennis Guldsen og William Bry. Og nu vil jeg bede om at tage rigtig godt imod William Bry, som optræder for første gang. Hej.
Jeg har 5 minutter. 2 sekunder. Det er godt at se så mange. Ja, det er første gang, jeg laver det her, så man nok kan se, jeg er lidt dårligt forberedt. Jeg er også fuld, men det er fordi, at jeg spejler mig meget i meget store personligheder, som Kim Larsen, Johnny Madsen, Dirch Passer og Hitler. Den rammer ikke helt måske. Vi er ikke til Hitler herinde, eller? Nej, okay. Det var ikke Hitler. Okay, det er så i orden. Jeg har også taget nogle flere jokes med, hvis det er. 2 sekunder. Jeg skal lige være. Jeg har valgt at smøre mit bukseben op. Smøge op. Kan man se mit ben heroppe fra egentlig? Eller dernede fra nok mere. Ja, det er fordi, det er ikke blevet vokset heller. Men det er sådan, at normalvis er jeg rigtig, rigtig dårligt forberedt. Og det er jeg også i dag, som I kan se. Og det er sådan, at hvis jeg skulle have et job, så det er meget godt, at jeg måske ikke har det. Fordi at hvis jeg skulle have et job som for eksempel pilot, det kræver en smule forberedelse. Man skal i hvert fald vide, hvor man skal hen. Og det er jeg rimelig sikker på, at jeg ikke lige vil vide, når det er. Eller jeg vil nok godt vide det, men jeg vil ikke rigtig kunne finde rundt, når jeg kommer rundt ned i Spanien og så videre. Sådan noget. Så jeg tror bare, jeg tager dem til Bornholm. Hver eneste gang. I en Ryanair-flyver. Selvfølgelig, det er klart. Er der nogen af jer, der har flået med Ryanair? Ja. Piloterne ser nogenlunde sådan her ud. Og det er sådan set også der, jeg tror, jeg vil være. Det er mit flyselskab, det er Ryanair. Og det er sådan, at jeg vil flyve til Bornholm hver eneste gang. Men Bornholm, det kan også noget. Fordi man kan sige, at de klimaforandringer, der er i øjeblikket, det gør, at Bornholm, det er den danske Mallorca. Det var heller ikke sjovt. Nej. Ja, det er så i orden. Ja. Men altså, jeg har 5 minutter, og hold kæft, altså. Det var sjove 5 minutter, jeg havde. Hold da kæft, mand. Nej, komiker bliver nok aldrig, så jeg skulle holde mig til det andet der, men det var sgu skide fedt at være her. Det var det faktisk ikke. Men godt, ja, godt, hej. Juryen er i gang med at finde ud af, hvem af de 2 nye. Det gik dårligt. Vi har lige en sidste ting. Jeg ved godt, at I sidder nok på jeres hænder i bare spænding, fordi vi har haft de her 2 nye gutter op. Vi har det, der hedder en hung jury. Juryen har simpelthen ikke kunne finde ud af, hvem de synes, der var bedst. Så jeg er blevet bedt om at lade jer være juryen. Så giv den lige op en gang til for Dennis og William. Hej gutter. Hej. Jeg bad jer om at stille jer på hver side af mig, når jeg kom herud. I er så dårlige, seriøst. Så bare et content med det samme, ikke? Jeg aner ikke, hvem de her mennesker er. Jeg voksede op i Kanal København. Selv lige min svedige hånd her. Min også. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Alright. Og så publikum, når jeg tager en hånd i vejret, så kan jeg klappe helt vildt, hvis I synes, det var den, der gjorde det bedst. Så vi starter. Det er spændende. Hvis I synes, Dennis var bedst, så giv den op for Dennis. Der er en chance. Slap af. Og hvis I synes, det var William, der var bedst, så giv den op. Det er godt til Dennis. Det er over, der ser. Tak. Som man kan se, så er det måske en rigtig god idé, at man lige øver det, inden man begynder at bevæge sig op i sådan noget her. Og så skal man ikke undervurdere stand-up-faget, for I kan se, at man kan falde fuldstændig igennem, hvis man ikke er forberedt. Hvis man ikke er forberedt eller sjov, eller det også skal være. Men jeg tror også, du havde leget lidt mere med det, hvor jeg havde sådan der taget det lidt mere seriøst, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Jeg havde i hvert fald øvet mig, og jeg havde faktisk glædet mig til at mærke, hvordan det er at være i jeres erhverv. Ja. Så vil jeg også bare sige tusind tak. Skud til David. Gå ind og følg ham på Instagram, og skud til Ray. Gå ind og følg ham. Skud til Ray. Hvis vi har Ray som coach og lave lidt nogle af de samme ting. Nej, det er ingenting med Ray at gøre, det jeg har lavet op i dag. Det var fuldstændig min egen. Og det samme herover, ikke? Altså, du har jo hjulpet. Jeg skrev basically alt det. Hold nu kæft, mand. Prøv at vi har pingponget med dem, men de har ikke, altså, udover det, så har de sagt, det er ikke sjovt, men det er okay sjovt. Ja. Og så vælger jeg at bruge ingenting af det. Ja, men
Husk at like og subscribe. Det er aldrig set i Danmark før på den her måde, at man prøver sådan noget, tror jeg. Det tror jeg ikke, det er. Nej, det ved jeg ikke. Så hop ind og giv os et like. Og Udover programmet Vild med Comedy. jamen, det er jo ikke lavet på YouTube for helvede. Ja, i hvert fald, vi ses i næste video. Hvad kan I? Det bryder 14 er de. Hvad kan I? Det bryder 14 er de. Hvad kan I? Det bryder 14 er